Hvad skal vi gøre ved Bavarian Nordics store hop op efter regnskab i dag? Det og meget mere får du svar på i den her video. Goddag, mit navn er Peter Søndergaard. Det her det er Real Life Tradings ugentlige aktieanalyse af danske og nordiske aktier. Jeg kigger på aktien med den tekniske analyse. Jeg kigger efter gode swing trades. Altså handler vi inde i nogle dage, uger og måneder. Og så er intet af det, jeg siger, anbefalinger til køb og salg af noget som helst. Skal vi ikke hoppe over og kigge på aktierne? Jeg er hoppet ned i hjørnet. Vi starter altid med S&P ETF'en SPY, og det gør vi også i dag. Så snakker vi om Bavarian Nordic lige om lidt. Klokken den er 18 her i Herning, det vil sige, den er 12 i New York. Og vi har en grøn dag, en lang grøn dag, kraftig grøn dag faktisk. Det synes jeg er super spændende. Vi har længe haft kigget på, hvor langt skal vi ned med det her dyk. Og nu har vi så 3 dage i rap, det der tegner på, at vi måske er vendt op på vej opad. Det som jeg har hæftet mig ved, og det jeg stadig holder øje med, det er lidt, at opbryder vi nu den trendline, som mere eller mindre går hen over toppen af lysen her. Nu kaster vi den bare lidt tilfældigt ned, men vi er cirka her omkring det her. Det er jo ikke hjernevidenskab eller kirurgi. Det her det er sådan cirka. Så lukker vi over den her, så tror jeg faktisk, at vi over det her dyk, og så er vi bare nordpå. Og gør vi ikke det, jamen så kan vi godt vende ned, og så kan vi komme ned til 431. Så det er faktisk mit syn her på S&P ETF'en her inden for de næste par dage. Hvis vi lige lynhurtigt, og det gør vi jo, lige går ud på en ugesvisning og ser, så kan vi jo se, at det er en sund og naturlig pullback, og vi har fået en god tur ned, næsten ned til 431, hvor vi var i sidste uge. Så om vi vender her, det skulle ikke undre nogen. Er det overraskende, at det her lys er grønt? Det er det ikke. Vi har haft 3 rimelig røde lys her, så plejer vi at få et grønt lys. Uanset om vi skal længere ned, eller vi skal længere op, så plejer der at gå en 3-4 lys, og så skal vi lige køre lidt i den modsatte retning. Så det bliver spændende at se. Jeg er i hvert fald meget spændt. Vi hopper over og kigger på Q's. QQQ, vores Nasdaq ETF. Og det er den samme billede. Den viser en masse afsætning her over de sidste 2-3-4 uger. Og så et bounce af her fredag sidste uge. Der var god knald på, og vi er på vej derudad. Vi er over 10, vi er over 50 EMA. Vi er faktisk også over 20 EMA her. Det altså, egentlig så er vi jo bullish. Jeg har dog en anden regnestok, der siger, at vi skal lukke over den sidste higher low. Og den sidste higher low, den har vi her. Så vi skal helst over 370, før jeg siger, okay, så er vi bullish igen. Så lige nu er vi officielt stadig bearish i mine øjne her på Q's. Og det her, selvom det er en flot retest, så kan det godt være en bearish S-curve, som bare gør, at vi skal længere ned. Nu ser vi, hvis vi går ud igen her på en ugesvisning, så synes jeg faktisk også her, at vi har haft et fint pullback. Vi kunne måske i virkeligheden godt have trukket lidt længere tilbage. Men sådan er det. Det er ikke mig, der bestemmer det. Det ser meget positivt ud i dag i hvert fald, og det har det gjort i sidste par dage. Så det er jo skønt nok. Vi kigger på det tyske marked her. Det skal vi også lige forbi, og det tyske marked ser, den har også rettet sig på vej opad. Vi ligger omkring 10 EMA og lukker lige under, altså vi er ikke lukket endnu, men vi lukker nok snart her under den. Vi er under 100 EMA, altså det eneste moving average, der lige i nærheden også er 10'eren, men vi er dog stadig over 20'eren. Vi ligger i en zone, vi har ligget i før. Det er her omkring, vi har vendt et par gange. Så det vil ikke undre mig, at det er her, vi vender igen på det tyske marked. Vi holder øje med det og ser igen på det på lørdag. Så har vi OMX C25, det danske marked. 3 fine dage op. Vi er over den her trendline, som jeg tegnede her for nogle uger siden, må det efterhånden være. Vi er lukket på den. Vi er over 200 EMA. Det ser faktisk rigtig fint ud. Og vi er i en resistance zone, vi har på baggrunden af bunden herovre. Tidligere support bliver ny resistance og omvendt, når vi kommer i den anden ende. Så i bund og grund, så ligger vi et sted lige nu på alle markederne, som ser lidt spændende ud. Får vi et par dage mere med bullstemning, så der kommer alarm, så skal vi længere op.
og knækker det hele ned, jamen så skal vi længere ned. Det er sjovt, som det er. Så sådan er det her, når vi nu, alle mine alarmer de går af nu. Det er sjovt, som det er, så når nu vi ligger her og lige i vippezonen, så kan alt ske. Og det er også der, man skal være lidt forsigtig. Jeg venter med at køre ind til mine længere investeringer. Det kan vi lige godt kigge her på Spy, når vi nu stille og roligt begynder at kravle opad. Så vi skal over 4,43, så kan vi snakke om det igen. Men lige nu, stadigvæk bearish. Jeg har 5 aktier, vi skal kigge på i dag. Det er Torm, det er Shelf Drilling, det er Bavarian Nordic, det er Vestas Wind Systems og Novo Nordisk. Så hold fast, så kigger vi på dem. Den første, vi kigger på, det er Torm. Og Torm har jo haft en fin tur op her siden 31. Altså, slutningen af juli, lad os sige sådan, 21. juli her, på vej op. Havde noget af et dyk her i forbindelse med regnskabet. Det var noget med, at det måske så lidt trist ud, og der var jo i hvert fald et eller andet, der gjorde den gabet voldsomt ned på dagen, og så fortalte de nok nogen, og for øvrigt så betaler vi for øvrigt kæmpe udbytte, og så bliver der kørt op igen. Det her udbytte, det bliver betalt her den 28. så det er i næste uge. Lige nu, der ligger vi i interagerer med 100 MA her, og vi har en resistance over os i 192. Der har vi været på gangen lige, og se om vi kunne bryde igennem. Det kunne vi ikke. Jeg holder lidt øje, men lige nu kan det godt ligne det, vi kalder en dobbelt top. En dobbelt top, det er bearish tegn. Det betyder, at vi måske godt kan komme lidt længere ned her i forbindelse med udbyttebetalingen ned til 4,73. Så hvis jeg nu skal købe op i gode gamle Torm her, så vil jeg gøre det hernede i 174 linjen her. Mit stop loss, det vil jeg ligge under den her gode support hernede i 159. Og så vil jeg se, hvor langt op jeg kan trække min profit taker. Det jeg dog vil være opmærksom på, og det er derfor, jeg ikke tager den handel, det er, at vi har 100 MA, 200 MA lige hen over hovedet på. Så den her 192 linje, den virker altså ret stærk. Vi har været oppe og interageret med den på gange, uden den vil igennem. Så det skulle være mit take på Torm. Shelf Drilling, det er en nordmand, som drilling de borer. Det er sikkert efter olie og sådan nogle glade ting. Også her ser vi en dobbelt top. Jeg kan se, at jeg analyserede den her i weekenden. Så lad os lige flytte den lidt. Det kunne godt ligne et flag pattern, vi har her lige nu. Og det er det, vi kalder et continuation. Altså et mønster, som tegner på, at vi skal fortsætte i en retning. Vi skal bryde ud i en retning. Og det passer også fint med, at vi har dalende volumen hernede. Og det er ikke så ringe det. Måden, jeg plejer at gribe sådan nogle an på, er, at jeg tager dem, når de bryder ud. Den kan nemlig lige så godt bryde ud nedad, og det vil jeg ikke, det er jeg ikke interesseret med i. Men jeg kan godt tænke mig at tage turen med opad. Så lige nu, så hvis jeg skulle handle shelf drilling, så vil jeg sætte den op sådan her. Jeg vil tænke efter 2R. Så en entry omkring 28,25, stop loss 26,20, og så vil jeg tage min profit omkring 32,40. Så sådan vil jeg, bore nogle penge ud af shelf drilling. Og så til Bavarian Nordic, som havde regnskab i dag. Jeg har kigget på Bavarian Nordic 3045 gange efterhånden. Og hvis vi lige zoomer ud, jeg tror, det er ikke meget lang tid siden, jeg kiggede på den sidst. Men hvis nu zoomer ud, så kan vi jo se, at trenden den er bearish. Den er ikke særlig, lys. På trods af, at den bliver ved med at blive pumpet, og den bliver ved med at talt op i millionærklubben, så er der altså ikke meget fis og ballade i den her. Vi kan se, at i dag på regnskabet, der gaber den op, køber op, og så har den solgt af hele dagen. Og er faktisk under den top, vi har her fra den 10. efter august. Så hvad tænker jeg, der vil ske nu her? Når vi sådan gaber op, som vi gør her på Bavarian Nordic, og vi kun har et enkelt lys, så rent teknisk analysemæssigt, så kan det være lidt bøvlet her med at gøre. Vi har dog et gap fra 175 og herned til 163, som skal lukkes. Men med den her øvre væge, så er jeg ikke sikker på, at det her gap det skal lukkes nu. En lang øvre væge, som vi ser her, det er et bearish tegn. Det er et tegn på, at der ikke er nok bulls, der er ikke nok købere i den her aktie til at skubbe prisen opad. Tværtimod, så var der en indledningsvis jubel efter regnskabet, og så har folk måske kigget lidt dybere i det, og så har de tænkt, at det var nok ikke noget for mig alligevel. Så
Jeg vil ikke trade Bavarian Nordic lige nu. Jeg tror, jeg har ikke fundet ud af, om jeg kan short den eller købe CFD'er på den. Og uanset hvad, så handler jeg den slags mest på det amerikanske marked. Og for det andet, så vil jeg heller ikke købe op i den eller investere i den. Jeg ved helt med på, at Lars Svendsen, han mener, at den skal op i hvert fald 300, hvis ikke det var 500, han tager den anden dag. Det styrer han bare. Jeg vil ikke røre den med en ildtang. Jeg kan sagtens se, at vi skal hele vejen ned her i 120, hvor den var herover i forbindelse med maj måned i sidste år. Der kunne jeg sagtens se, at vi kommer der ned og råder igen. Der er ikke rigtig noget, der skal holde den op. Så det var Bavarian Nordic. Lidt en skuffelse, må vi sige. Det er ikke de store udsigter, der er for den rent teknisk set. Det er en bearish aktie. Så kigger vi på Vestas Wind Systems, som også har haft en hård tid her på det seneste. De har solgt af, havde regnskab, solgt yderligere af og under 158-linjen her, som var en support fra tidligere program, baggrund af de bunde, vi har her over bag mig, her hele vejen her. Og de sidste to dage har set lidt opkøb. Det er igen her spændende at se, hvad er det her for et opkøb, vi ser. Er det en, nu skal jeg lige finde mine tegner, er det en bearish S-curve, så vi skal længere ned? Det kunne det godt pege på, trenden i hvert fald rimelig bearish. Eller er det her, hvor vi stille og roligt begynder at S-curve opad og rette sig igen, så det, der i gang var national darling-aktien i Danmark, den får lidt vind i sejlen igen, eller vind i vindmøllebladene, som man jo nok skal kalde det med den her aktie. Jeg ved det ikke. Som jeg måske har nævnt, så er min døtre i den. Jeg har ikke selv aktien her. Jeg ser ikke umiddelbart, at det er nu, vi skal ind i Vestas. Lad lige give nogle dage, se om den her bull trend fortsætter. Er det det, eller gør den det, så kan det være, at man kan begynde at købe lidt op. Anvend den her Buffett-stige, som jeg har skrevet blog om, og som vi har talt om en antal gange, hvor vi stille og roligt efterhånden, som vi kravler op, så køber vi op, flytter vores stop-loss op hele tiden, så vi kun risikerer, at det er, og på et tidspunkt, så kan vi ikke tabe på handel. Okay, husk at trykke like og abonnere hernede under, og hvis du synes, at det her tekniske analyse er spændende, så har vi faktisk også et gratis begynderkursus. Du starter den 5. september, gå over på reallighttrading.dk, gå ind og meld dig til derinde. Det er gratis, det koster dig ikke noget, der er ingen forpligtelser, og alt er fint, du forpligter dig ikke til at melde dig ind i noget som helst. Så kom du bare over og vær med, der er flere, der har simpelthen allerede. Novo Nordisk er den sidste, vi skal kigge på. Det skal vi, fordi jeg lader mærke til, at den gjorde overhovedet ikke det, jeg havde bedt dem om. Og det, jeg havde bedt dem om, var jo lige at krybe herned til den support, vi havde hernede omkring kurs, lad os bare sige 1200, 1187, 86 i hvert fald, hvor jeg har sagt, der vil jeg købe Novo Nordisk. Der vil den ikke ned, tværtimod, så den vendt og ligger nu i en ny all-time high. Den får vi lige tegnet ind lynhurtigt. Den ligger her, hvor vi er nu. Og det er altså imponerende her med Novo Nordisk, så meget umf der er i den her aktie. Så hvad tænker jeg om det? Jeg tænker, buy the dip. Sørg for at komme ind, når nu aktien din laver de her ture ned her. I hvert fald, så vi snakker investeringer. Ingen grund til at købe den herop. Og så bare ved at tage imod, for aktien den skal nok dykke på et tidspunkt. Og så er det et fint sted at købe national aktien her. Husk på, der er aktiesplit her den 13. september. Det betyder egentlig ikke særlig meget for aktiekursen. Det plejer ikke at betyde noget for aktiekursen. Det eneste, du vil opleve, hvis du ejer Novo Nordisk, er, at pludselig så har du dobbelt så mange, og at kursen den er halveret. Så vidt jeg kan huske, så er det en split. Det er 2-1, yes. En aktie den bliver til 2, og det gør de jo for at sænke prisen på aktien, og derfor til at gøre den mere attraktiv til os små investorer, så vi kan være med. Og dem er der jo mange af i Danmark, og dem skal vi huske at cater for. Det var dagens aktieanalyse. Jeg synes simpelthen vanligt, at det er fedt at sidde og lave den for dig. Husk, at jeg analyserer dine aktier, så gå ned i kommentarfeltet hernede, når du trykker like og abonner, så skriv, hvorfor en aktie jeg skal se på her næste gang. På lørdag, der kigger på de amerikanske aktier, og det er super spændende derovre også, for i aften, der kommer Nvidia på med regnskabet, og det bliver super spændende. Og ligeledes, så er der fedt nyheder fra Jackson Hole i morgen, som også kan skubbe lidt ved det amerikanske marked. Det er så spændende alt sammen. Pas på dine penge. Husk at gå over med dig til kursus. Vi ses. Hej.